havde medbragt min Sage-stang fra 1983. Ja, det er en ældre model, og næsten lige så gammel bagerhjul. Det passede godt sammen. Jeg kan godt lide at få det gamle grej luftet en gang imellem, og det er egentlig fantastisk. Det fisker faktisk lige så godt som det nye. Turen gik til Gudenåen, hvor vi drev fra Stevnstrup ned til Randers. Togen ville ikke rigtig let, så på vejen så jeg føre den øjet, der svømmede tæt på. Den nåede dog ikke at komme med på filmen, men en god oplevelse. Isfuglen så vi også. Men togen lette som sagt ikke, og gederne var ikke specielt imute. Jeg havde fat i en, jeg havde inde, og så havde jeg to på. En, der nappede fluen, som lige forsvandt, men ikke ind, og en anden, der lige ruskede lidt i snøren. Vi hyggede os og fik sagt godt nytår til hinanden. Og ja, det var lidt køligt og så videre, men da ingen vind var, så var det også til at holde ud. Som I kan se, så var det meget stemningsfuldt, og det var det tætteste, vi kunne komme på solen, som der viste sig der. Jeg gav den måtte lige op og hilse på, og der blev også skål og godt nytår. Og det vil jeg også sige endnu en gang til jer, der kigger med her, mens Lars passerer under E45.